Velkommen til Markettimer.dk. Det er lige en kort video omkring øh, det amerikanske marked og det danske marked sådan overordnet set, og så har jeg lige fem aktier, jeg vil løbe igennem i dag, og det er danske bank DSV, Genma, Pandora og Top Danmark. Det er nogle, jeg har haft fat i sådan her inden for den seneste tid, og som vi lige vil tage et hurtigt kig ud over igen. Allerførst det amerikanske marked, øh, som jeg skrev på. Facebook forleden dag, så havde jeg taget, har jeg taget en, en short position i dag, øh, Og det er sådan en der godt kan løbe alt fra nogle dage til, til ja, en uge eller to Men øh, det var altså en short position her og det havde sådan flere grunde. Jeg har både nogle indikatorer, der, der antyder, at, at, vi skal til at nedad. Vi har vores nedadgående trendkanal. Og så helt generelt, hvis vi lige prøver at kigge på vores Fear and Greed Index, så står det altså og tykker opad stille og roligt. Vi er nu oppe i 58 på denne her skala fra 0 til 100. Og det vil sige, at vi er nået op i greed, altså grådighed. Vi er ikke oppe i extreme greed endnu, men øh, der skal ikke sådan mange dages øh, fornuftige nyheder eller gode regnskabstal eller så videre til, at, at, så kunne vi altså godt komme heroppe af. Og hvis vi lige kigger ned i bunden hernede, hvornår øh, vi sidst har været her, jamen vi kan i hvert fald se, at når vi begynder at, at komme op i de her tal omkring de 60, det er ikke fordi markedet nødvendigvis tipper over der. Her var vi i forsommeren 2018, og så var det først, da vi for alvor kom op omkring de 70-75 stykker her hen omkring oktober, at så tippede vi ned og begyndte at falde. Så vi er der ikke nødvendigvis 100% endnu. Men når jeg lægger det sammen med det, jeg ser af kanalen og mine indikatorer osv., så, så tror jeg, at vi skal lidt nedad den blå linje her er lige for at indikere hvor jeg tog min min short position her forleden. Spørgsmålet er selvfølgelig, øh, hvis vi skal nedad, skal vi så ned til til niveauet her, skal vi helt ned til bunden af, af kanalen, skal vi helt ned og teste den tidligere bund, det er der ingen, der ved. Og det kan også være, at vi skal opad, men så ved jeg det heldigvis rigtig hurtigt. Og det er jo der, når jeg tager de her positioner, så kan jeg lægge mit stop sådan forholdsvis tæt op over kanalen her og til gengæld, så kan jeg lægge et target. Nu er det ikke, at vi har et, fuldstændig fast target, men lad os sige, at hvis vi skulle ned mod bunden af kanalen, jamen, så vil vi altså have en risk reward på 3,8. Det vil sige, at så vil vi lave 3,8 gange vores oprindelige risiko. Skulle vi kun komme her ned omkring, jamen, så er vi stadigvæk over 2, og så ser det stadigvæk ganske fornuftigt ud. Hvis vi kigger på det danske, bare lige for at tage det gamle danske C20-indeks. Der kommer det. Så skal vi lige have den er væk. Sådan der. Så kan vi se på dagsgrafen her, at vi stadigvæk bevæger os i den her kasse. Vi har været op og slå mod toppen, som efterhånden er blevet testet. 1, 2, 3, 4, 5. Det er sjette gang, vi er oppe og teste den her. Og hvis USA skal til at, øh, at tynge nedad nu her, så kunne det altså forholdsvis nemt få for os ned og skulle teste bunden af, af den kasse her igen, vurderer jeg. Men nu får vi se. Lad os da kigge ud over de aktier, som jeg lige havde i tankerne øh, her til videoen i dag. Eller først Danske Bank. Kom her. Og den øh, har jeg jo tidligere været inde på som en mulig short-kandidat. Og noget af det, jeg nævnte der, det var denne her nedadgående kileformation, som oven i købet har taget lidt mere fart. Øh, sådan her. Det er sådan en, en accelererende kile, kan vi kalde den. Og øh, det, som jeg jo godt, øh, nu kan jeg sige to gange, det er sådan jo absolut minimum, den her skal testes. Jeg vil godt have, at egentlig har haft testet den nogle flere gange. Men det, vi kan se, det er, at der er kommet køber ind øh, her. Det vil sige lige omkring de 135, Der er kommet køber ind her. Og nu sidder vi så og venter på køberne her. Til gengæld så er sælgerne kommet ind her. Så er sælgerne kommet hurtigere ind her. De er kommet endnu hurtigere ind her. Og lige nu, der er bunden altså brudt, og det kan betyde, at køberkraften, nu er det ikke vi, der bare sidder en eller to køber, men sådan det generelle markedsbillede af, skal vi, skal vi blive ved med at, og købe Danske Bank hernede, er den stadigvæk good value, eller tror vi, at markedet generelt presser den nedad? Og lige pt. er denne her blevet brudt, men det er altså kun lige, hvis vi lige tager for større op, der er altså kun lige en øh, dag, og, og vi er kun sådan lige nede og snuser ned under. Den kan altså godt øh, køre op igen. De her linjer skal vi ikke tage sådan fuldstændig bogstaveligt. Men øh, der er ingen tvivl om, hvis vi får en dag i dag, hvor vi sådan kører ned omkring de, de 121 stykker, så det ligesom bliver bekræftet. Så øh, det er jo der, hvor man kan sige, at teknisk analyse godt kan blive lidt øh, en selvopfyldende profeti en gang imellem. Fordi der er, det er helt sikkert ikke kun mig, der har fået øje på det her. Og øh, hvis vi begynder at, at køre den her videre, jamen, så begynder folk at sidde og tegne deres linjer, og så sige, hvor er næste stop så? Og så har vi altså en bund på den her kanal, der ligger i ja, under 100 i princippet. Så, øh, så vil jeg vurdere, at, øh, at vi godt kunne komme et stykke længere ned. Ikke nødvendigvis under 100, men igen, det er der ingen, der ved. Der var heller ikke mange, der troede, da jeg begyndte at sige, at øh, ikke heroppe, det var ikke fordi, jeg på nogen som helst måde spåede, at Danske Bank skulle halveres, men da ja, jeg sagde, at nu er det her ved at være brudt, nu er optræden ved at være brudt, og jeg mente ikke, at folk skulle købe op i 220, så var der noget modstand, og folk sagde, at den vil helt sikkert stige. Og så måtte jeg jo henvise til tidligere tider omkring 2028 stykker, hvor Danske Bank blev barberet fuldstændig i bund. Så jeg var ude og proklamere, at der var ingen, der vidste, om Danske Bank skulle halveres. Det er den så mere eller mindre blevet, men det er altså ikke fordi, jeg vidste det dengang. Det var bare et, et, et udsagn, øh, som, som, øh, som, jeg kom med, og så sagde, at der var ingen, der vidste det. Og så længe optræden var brudt, så ville jeg ikke købe den. Og det her det er en af grundene. Det kan altså være rigtig, rigtig dyrt at holde fast i sådan en her. Spørgsmålet er selvfølgelig, Danske Bank, vil den, vil den være steget om 3 eller 5 eller 10 år? Jamen det vil den muligvis, men som jeg også ved, jeg har vist jer før i de her videoer, øh, se en gang, om den kan der få tegnet ind her. Æh, der, hvor, hvor, hvor det kom i 2007 her, hvor, hvor mange mente, at det var årets køb, årtiets køb osv., der faldt den altså. Og det er da rigtigt, hvis man havde fået købt den på bunden, havde det været en fantastisk investering. Men hvis man havde fået købt den her på omkring de 250 stykker, så var man i bedste fald kommet ud her i Break-Even. Og i værste fald, så sad man altså nu 12 år senere og var stadigvæk mere eller mindre halveret. Så det er selvfølgelig ikke det, vi kunne tænke os at, at se vores penge blive brugt på. Så den danske bank er altså mere en short kandidat lige nu for mig, end det er et køb. Absolut. DSV er der en del af jer, der har spurgt på. Og den er jo bare lækkert brudt ud af sin kanal på de her nyheder omkring opkøbet. Det jeg så kan se nu, det er, hvis vi lige kigger på det candle her, så så vi at i går, køberne kom ind her omkring de 538 stykker. Så fik de købt den helt op i næsten 550, og så kom de ellers ind, undskyld det passer ikke, Den dagen startede faktisk i 534, det er mig der lige lyver her, den startede selvfølgelig i toppen af den røde body her, 534 den blev købt op i, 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 kørt op af i næsten 550, og så sluttede den altså nede i 528 hernede. Sådan et candle her, især hvis det bliver bekræftet i dag, hvis det vi kommer til at se det er et, lad os sige, prøver vi lige at finde en se om vi kan finde en, det er også lige meget, eller så tager vi den bare sådan her. Hvis vi ser et gap ned, eller i hvert fald en nedtur i dag, så vi får et, et rødt candle, der ser sådan her ud, sådan der, så vil det altså være et øh, nogenlunde stærkt signal til, at vi skal nedad. Nu er det ikke nødvendigvis, at vi skal sådan til at starte den nedadgående trend igen, men som I ved, så vil jeg jo rigtig gerne se et retracement, inden jeg køber, og det her det er altså en af tilfældene, hvor hvis jeg skal købe DSV, så vil jeg rigtig gerne lige have den her ned, test til øh, det her støtteniveau, og så skyde op her igen, så kunne jeg godt se mig selv gå ind i, øh, i DSV. Det er der stadig en tvivl om. Man kan sige, at DSV er jo så en, en transportaktie, og vi skal selvfølgelig være meget opmærksom på de økonomiske indikatorer i det, at transport jo er en af de ting, der bliver ramt, øh, hvis der skal til en, en generel nedtur i, i markedet. Genmap. Og øh, der er så altså lidt ked af over for jer genmap-investorer, øh, ked af, at jeg i hvert fald midlertidigt fik ret i min, øh, i min frygt, for det, som, det, der jo skete, var, at det var nede at ramme bunden hernede i 825, og så steg den ganske fint op, <coughs> røg forbi de 1000, og rigtig mange genmap-investorer sad og, og, og sagde, yes, nu er de 1000 brudt, nu, nu, skal vi videre opad. Det, der var min bekymring på det tidspunkt, hvis I så videoen, det var, at vi har altså en rimelig veldefineret trendkanal, og der var vi ret præcist deroppe lige at banke på toppen af den, og så så det ud som om, og det vil være et par uger siden nu, så så det ud som om, at vi skulle ned derfra. Og siden da er den altså faldet omkring 100 point. Og skal den følge kanalen? Det er der ingen, der ved, om den skal. Jamen så har vi altså en kanalbund hernede omkring lige over de 750. Og øh, det, vil, det vil jo gøre noget af, så skulle 200 point mere af her. Det kan også sagtens være, at den kører, kører en, en smule ned, og så vender. Der er ingen, der ved det. Men lige pt. har vi altså en. Øh, kanal her, der har en hældningsgrad eller en faldgrad <coughs> på sådan lige omkring de 18-20% om året. Og det betyder, at om et år, hvis den holder denne her, jamen så vil vi øh, kunne se et, et fald sådan gennemsnitligt øh, henover på omkring 18-20%. Men igen, der er ingen, der ved, hvornår trenden bliver brudt. Så vi holder øje med den men lidt kedelig udvikling i GenMap, øh, på trods af egentlig nogle ganske spændende nyheder. Så har jeg lige en lille joker, eller en lille, øh, en lille mulighed her. Og det er ikke en, jeg selv kommer til at handle på. Øh, det er jeg ret sikker på. Alt ja, det er jeg helt sikker på. Det som er, det er Pandora. Og Pandora er blevet jo skudt godt langt ned her. Øh, jeg har lige tegnet en linje ind her. Jeg ved hvorfor jeg egentlig har tegnet den ind. Nogle gange kan man godt helt glemme, hvorfor man får tegnet dem ind. Øh, den tror jeg lige, vi sletter igen. Ikke så relevant lige nu. Det, der er med Pandora, er, at den, den udviser jo ikke nogen som helst af de tegn, jeg gerne vil se. Det vil sige, at den klarer sig ringer en marked, den er i nedadgående trend på både uge og, og chart. Men til dem, der er lidt spekulative og, øhm, og måske sidder og overvejer, at jeg kan jeg vide, om, om, om det er ved at være nu i, i Pandora, jamen så kunne jeg se et sket lille kortsigtet trade op mod det her område lige nu. For vi har lavet en dobbelt bund. Vi er i bunden af en trendkanal. Øh, der kunne godt være et sket lille trade op imod det her niveau. Som sagt, så er det altså ikke noget, jeg gør mig i. Det er ikke, jeg, jeg gør mig ikke rigtig i de her øh, spekulative handler imod den overordnede trend. Øh, jeg var ude øh, heroppe, kan I også se, at jeg havde tegnet en røde pil ind, og så sige, at her kunne jeg se mig selv tage en short handel. Det gjorde jeg ikke, skal det siges i Pandora, desværre. Øh, det havde ellers været et, et fantastisk øh, drop her på, på hvad den 20-30 procent fantastisk, hvis man var short selvfølgelig. Men lige pt kunne der altså godt være et lidt spændende scenarie, hvor, vi kører op her. Men generelt så er trenden altså ned, og når jeg samtidig er bekymret for den generelle, om vi er ved at se en generelt top i markedet, jamen så vil jeg nok, eller jeg vil helt sikkert personligt ikke tage denne her handel. Men til dem af der sådan har lidt lotto i maven, jamen så kunne det her være et, et sjovt lille counter-trend trade. En anden, jeg lige vil tage op, som jeg nævnte her for nylig, som en mulig kandidat. Det var Top Danmark. Og hvis vi lige kigger på den en gang, hvis den kan komme op her. Øhm, så sagde jeg, at den jo var, blevet, den var brudt ud af det her range. Den var faldet tilbage, og så var den, så var den skudt lidt opad. Men at, at jeg var lidt i tvivl om trendstyrken som sådan. Lige nu er jeg lidt, lige nu ser jeg den anden så rodet ud for mig, lad mig sige det sådan. Jeg vil jo langt hellere se trend, uh, trends som, som, de her, vi bryder ud af at range, falder tilbage, og så begynder den altså bare at køre i lækre trendbølger her, hvor vi kan lave en hulens masse penge ved enten bare at lave buy and hold, eller ved at sidde og time uh, de her fald tilbage. Lige pt. er den sådan lige lidt rodet, der kan ikke rigtig lide det ugekandle, som den har lavet her. Så jeg, jeg, kommer til at vente, helt sikkert. Hvis nu den næste uge laver et, et godt candle, som, som for eksempel kommer til at se sådan her ud, så vi kommer op i nærheden af den top her, jamen så tror jeg godt, jeg kunne finde på at tage en, en position i top Danmark. Men lige nu er den altså lidt for rodet, og, og man skal passe på med ikke at, og forelske sig i sådan et eller andet scenarie, og så prøve at se en trend, som muligvis slet ikke er Fordi det, det kan jo være, det ved vi ikke, men, men det det kan være, er at vi, at vi begynder at lave en, en, en kileformation, og så kommer den til at ligge og zigzagge her, indtil den så bryder ud til en af siderne. Men, men det gider vi ikke at, at sidde og have vores penge bundet i et helt kvartal i et eller andet, der nærmest ikke rokker sig ud af flækken. Så jeg vil, jeg vil godt lige se den lave den her bevægelse først. Så det var lige ganske hurtigt, det var Danske Bank, som muligvis øh, begynder at, at, at give nogle, nogle short signaler. Det var DSV, som øh, godt lige må få et fald tilbage, før at jeg eventuelt øh, vil købe op. Det er Genmap, der er bekræftet den nedadgående trend. Det var Pandora, som var sådan en lille joker til de spillelystende. Og så var det Top Danmark, som begyndte at blive lidt for rodet. Så helt øh, grundlæggende så var der altså ikke rigtig nogen af, de, af dem som der var nogen der blev bekræftet af dem jeg sagde, sagt der skulle nedad men der var ikke rigtig flere af dem som jeg sådan havde kigget på som mulige kandidater som øh, som bongede ud jeg skal selvfølgelig nok holde jer opdateret ind på Facebook, sådan at I kan se, hvis jeg begynder at handle noget, der kommer også mere. Nu ved jeg godt, at jeg har sagt det længe, men jeg har siddet og arbejdet hårdt på hjemmesiden sammen med min hjemmesidemand her de seneste, den seneste uges tid. Og jeg tror nok, at vi ved at have alle detaljerne på plads. Så lad os håbe, om ikke IT-guderne er med os, og at det bliver en gang i løbet af forhåbentlig næste uge, vi kan være op og køre. Men nu får vi se, om det hele spiller, som vi gerne vil. Men det var alt for nu. I må have en rigtig god investeringsløst, og når I når dertil, må I også have en glimrende weekend. Det ser ud til, at vi får snestorm, så, så kan vi jo rigtig sidde og putte os ind under et varmt tæppe, mens vi studerer grafer i tonsvis. God weekend til jer. Pas på jeres penge.